Hej, i dag der skal vi arbejde med trekantsåndedrættet. Det er i familie med kasseåndedrættet, men en trekant har kun 3 sider, det vil sige, at vi holder kun vejret én gang. Det her med vejrhold, det er jo vores hypoxia-træning, det er for at øge CO2-tolerancen, og ved at gøre CO2-tolerancen højere i kroppen, så hjælper du din krop til bedre at optage den ilt, du indtager bedre, få den cirkuleret rundt til dine muskler og dine organer, det vil sige, at hele din being bliver sundere, men det hjælper dig også til at være i kontrol, og det hjælper dig til at blive mere fokuseret, og det hjælper dig til at bedre kunne håndtere situationer, hvor at der for eksempel kan opstå stress, tankemylder eller angst. Så denne her form for begrænset vejrtrækning er fantastisk, når vi har brug for at komme mere i balance og komme mere over i vores parasympatiske nervesystem mod det sympatiske. Sympatisk, det er her, hvor vi er i gang, og hvor der sker en hel masse, og parasympatisk er der, hvor vi er i ro og i afslappethed, og hvor at hjernen den tænker lidt bedre, og hvor vi heler og fordøjer, så balancen skal være der. Men trekantsåndedrættet, det foregår ved, at du trækker vejret ind, holder på toppen og puster ud. Trækker vejret ind, holder på toppen og puster ud. Det gør vi lige i 5 runder. Vi tæller til 4 på hver indånding, pause og udånding. Og så ser du, hvordan det går. Hvis det er super nemt, så kan det være, at du skal prøve at tælle til 5 eller 6. Hvis det er lidt svært, så prøv at tælle til 3. Sæt dig godt til rette. Rul skuldrene rundt. Træk hagen en lille smule ind, så din nakke bliver rettet ud. Og slå blikket ned eller luk øjnene. Og så starter vi med en indånding. Træk vejret ind. 2, 3, 4. Hold. 4, 3, 2, 1. Ud. 4, 3, 2, 1. Ind. 2, 3, 4. Hold. 4, 3, 2, 1. Ud. 4, 3, 2, 1. Ind. 2, 3, 4. Hold. 4, 3, 2, 1. Ud. 4, 3, 2, 1. Ind. 2, 3, 4. Hold. 4, 3, 2, 1. Ud. 4, 3, 2, 1. Sidste runde. 1, 2, 3, 4. Hold. 4, 3, 2, 1. Ud. 4, 3, 2, 1. Slå blikket ned. Eller hold øjnene lukket. Træk vejret helt normalt. Læg en hånd på brystet, læg en hånd på maven. Må denne praksis hele og styrke mig. Må denne praksis hele og styrke mig. Hvis du vil være helt sikker på, at der ikke slukker eller slipper luft ud, når du holder vejret, så vil jeg anbefale dig at holde dig for næsen under vejrholdet. For hvis ikke vi gør det, så kan vi godt komme til at puste lidt luft ud eller trække lidt luft ind. Men god fornøjelse med øvelsen. Vi ses.